velkommen til. Mit navn er Dagbjørn, og jeg skal guide dig igennem den her korte sekvens på 10 minutter, hvor vi kommer rundt igennem hele kroppen, så du er klar til at komme i gang med dagen eller til at fortsætte med dagen. Så vi starter med at finde en behagelig siddende stilling. Og sørg for, at der er godt med tyngde ned igennem hoften. Kør skuldrene tilbage på plads en gang og lige smelter skulderbladene ned på bagsiden af ryggen. Du kan hvile hænderne på knæene, lårene eller i skødet. Og så begynd at mærke, hvordan du trækker vejret ind igennem næsen, om til bagsiden af brystet, mærker en bredde, og med udånding mærker brystet smelter sammen igen. Så fortsætter vejrtrækningen her, så ind igennem næsen, om til bagsiden af brystet, mærker en bredde, og udånd mærker brystet smelter sammen igen. Fortsætter her. Og så se om du kan finde det her lille klem bagerst på halsen, så der kommer en lille fin væsentlig lyd af din vejrtrækning. Det er den samme aktivitet som at lave dug på en rode, bare med en lukket mund. Og med indåndingen er det som at hive duggen af roden igen. Holder fat i vejrtrækningen og holder fat i rytmen. Og med din næste indånding sender du armene ud til siden og løfter armene op mod loftet. Udånder her, slapper af i skuldrene, fletter fingrene sammen og omdrejer hænderne, presser hænderne op mod loftet. Og så med udåndingen runder du ryggen, trækker halebenet ind under dig selv og skubber hænderne frem foran dig, så du mærker et stræk ind imellem skulderbladene. Tag en god vejrtrækning mere her. Og så med næste indånding løfter du armen og brystet op igen. Og så med udånding slipper du grebet, sender armene ned og lige så forsigtigt finder vejen op på alle fire. Sørg for, at hænderne er under skuldrene, skulderbreddes afstand. Spreder fingrene godt og husk at fordele vægten godt ud igennem roden af pegefinger, lillefinger og fingerspidserne. Med en indånding forlænger du så brystet frem og op, svejer godt i ryggen, kigger op mod loftet. Og med din udånding runder du og kigger ind til maven. Indånd forlænger brystet frem og op, svejer godt. Og runder med din udånding. Tag lige et par runder til her, ind og ud af din cat-cow-position. Husk, hvis kroppen kalder på nogle lidt mere cirkulære eller intuitive bevægelser, så endelig giv dig selv lov til at komme godt rundt igennem hele rygsøjlen. Finder så ind til neutral rygsøjle. Og så tager du og omdrejer tæerne. Aktiverer godt i rod- og mavelås, holder det nederste ribben, løfter til maven og lige løfter knæet op, bare lige et par centimeter fra gulvet. Og så skubber du knæene ud mod måttekanten, samler store tæerne og skubber hoften tilbage til barnets stilling. Gå armene så langt frem som overhovedet muligt, hovedet synker i retningen af gulvet. Men se om du kan undgå at lade panden røre gulvet. Løfter op på fingerspidserne, så vi laver den her lille bjørneklo i gulvet. Kør skuldrene tilbage på plads. Og så ser du kan smelte hjertet lidt mere ned mod underlaget. Hernæst går du armene over til din venstre side, så du mærker et stræk på højre side af overkroppen. 3 dybe vejrtrækninger her, så du mærker plads og bredde op igennem højre side med indånding. Og så med udånding mærker mavelåsen og får spændingen til at give slip. Med den fjerde indånding kommer du tilbage til midten. Og så med udånding går du armene over til din højre side, så du mærker strækket ned igennem venstre side af overkroppen. Igen 3 dybe vejrtrækninger her, så plads og bredde med indånding. Og så slipper spændingen med udånding. Med den fjerde indånding kommer du tilbage til midten. Trykker håndfladen i gulvet og med udåndingen løfter du op på alle 4. Knæene tilbage under hoften, hænderne under skuldrene, træder så højre fod tilbage, tæerne i gulvet, skubber ud igennem hælen. Løfter foden op i hoftehøjde og klemmer højre fod let ind mod venstre. For derefter at strække venstre arm op langs øret, kør skulderen på plads og klem hånden ind mod højre. Med en indånding løfter du arm og ben lidt højere op. Holder den her på udånding, husk hold de nederste ribben løftet til maven. Indånd lidt højere endnu. Holder den på udånding. Indånd så højt op du kan, uden at slippe maven.
Udånd, hånd og knæ i gulvet. Træder så venstre fod tilbage, skubber ud igennem hælen. Sænker hoften, og så løfter venstre fod op i hoftehøjde. Klemmer foden ind mod højre, for derefter send højre arm op langs øret, skulderen på plads, og klem højre hånd mod venstre. Med en indånding løfter du arm og ben lidt højere op. Husk, ribbenene bliver inde. Bliver her på udånding. Indånd lidt højere. Holder den her. Indånd så højt op, du overhovedet kan. Udånd, hånd og knæ i gulvet, lige bevæger ryggen en gang. Limer så hoften over knæene og går armene så langt frem som overhovedet muligt. Løfter op på fingerspidserne. Løfter ribbenene ind og sænker hovedet imellem overarmene. Herfra prøver du at sænke panden tættere op på gulvet. Bliver ved med at holde ribbenene ind til maven. Så lige åbne lidt mere i skuldrene og brystet. Tag en god vejrtrækning mere her. Og så derefter lige så langsomt går du hænderne tilbage ind under skuldrene. Tag så omdrejer tæerne, aktiverer røde maven, og så med en indånding løfter du hoften op og tilbage til det første hundestræk. Og også dagens eneste. Her kan du skiftevis strække og bøje knæene, så du lige så stille løsner haserne op. Finder så stillheden, og så skubber du godt ud igennem hænderne. Løfter op på tæerne med indåndingen, og sænker hælene ned på udåndingen. Indånden løfter op på tæerne. Sænker på udåndingen. Sidste gang her. Indånden løfter op på tæerne. Og sænker på udåndingen. Næste indånding løfter du højre ben op og tilbage. Udånder her, bøjer knæet, stabler hofterne oven på hinanden, og så tegner 3 store cirkler den ene vej. Og 3 den modsatte vej. Vær opmærksom på, at du skubber lige meget ud igennem begge arme, sænker foden ved siden af venstre. Og med næste indånding er det venstre ben op, bøjer knæet, og så kører 3 store cirkler. Måske popper dine hofter lige så meget som mine gør her til formiddag. Skifter retning, så du også kører 3 cirkler den modsatte vej. Og sænker foden ved siden af højre, tager en indånding, løfter op på tæerne, og med udånding sænker knæene i gulvet, og går knæene frem til hænderne. Finder ned til sæderne, hvor du strækker benene frem foran. Flexer fødderne, og trækker halebenet let ind under dig selv, løfter hjertet. Vi finder vores Paschimottanasana, så strækker armene frem. Hvis armene kan nå, fanger du store tæer, ellers tager du fat, hvor du kan nå. Tag en indånding, forlænger brystet frem, og med udånding prøver du at folde for hoften. Prøv at holde længden op igennem rygsøjlen. Og hvis du mærker, at du generer lænden eller hvor hasen hæfter, så endelig bøj knæene lige så meget, du har brug for. Tag 2 dybe vejrtrækninger mere her, så det er den sidste stilling for i dag. Og med den næste indånding løfter du overkroppen op. Udånder her, slipper grebet, krydser benene. Enten samler hænderne foran hjertet, eller lad hænderne hvile i skødet. Lad blikket smelte mod fingrene. Lige mærker, hvordan mundvigene løfter sig mod øjnene og vandrer til ørerne, så du mærker det største og det allerbredeste smil. Takker dig selv for, at du tænder for skærmen. Med en indånding løfter du hænderne op mod panden og udånd ved hjertet. Lad så hovedet bukke for hjertet. Namaste.